Kigger du op på skiltet, eller skal vi bare slet ikke gå så? Det gør du. Hold lidt kæft, det skulle være lidt fristet. Jeg kunne lige gå ind og kigge. Hej. Hej alle gule fans. I forbindelse med første advent, så udløber vi en konkurrence i samarbejde med AC Horsens, hvor man kan vinde skjorter og strik fra sand til en værdi af 5.000 kroner. Så god fornøjelse og glædelig jul. Vi ses hos Mr. Christian i Horsens. Tager lige igen, ikke? Jo. Var lige flue. Thank you.